til den her video, og i dag skal vi lave slik channels. Det bliver så fedt. Vi har dem her lige nu, dem spiser vi lige om lidt. Men husk nu, hvis næste video, så skal den have over 5 likes. Fordi jeg har ikke så mange likes, og husk at abonnere til min kanal. Så nu starter vi med dem her. Først starter vi den her lille eller smag. Den er ikke god. Jo. God. Nu er det orange. Ja, det tykker mig bad. Det er orange. Hvor er det godt det her. Det er meget godt. Men nogle af de her videoer, jeg har på den her kanal, de er på et år siden. Måske sådan har 2 år. Men vil smide en like i. Men lad os prøve en hvad er det nu? Frutti. Okay, jeg smager. Okay, den giver jeg 1, og dem her, dem giver 10. Men nu er det tid til sådan nogle TikTok-pakke. Den hedder Fresh, og denne her hedder Sweet og Funky og Smart. Så lad os lige prøve. Smart. Der er noget med sådan her. Åben. Sådan her. Og Funky og Sweet og sådan der. Så her er det. Først var det smart. Det tykker du. Og sweet. Det var faktisk ikke, jeg fandt den særlig god. Lad os prøve. Det er god. Og fresh. Nej, det var funky. Og wish. Au. Den er også god. Det er god. Sidste til. Det er denne her. Ja. Og denne her. Det sidste. Den er god. Og den er ikke så god. Og altså, det var denne video her i dag. Jeg håber, I vil smide en like og husk slik channels. Så vi ses i næste episode.